Nu går vi indenfor i Det Kongelige Teater, hvor Reumertpriser uddeles for sæsonens største præstationer. Aftenens vært er Preben Christensen. Nytår, alle stiger ud, forestilling starter. Lige om lidt, Reumertprisen, hurry up. Ladies and gentlemen, mine damer og herrer, mine damer og herrer, velkommen til rundvisning her på Gamle Scene. Det de vil til aften er en oplevelse af de helt store. Hvis I ser ud i salen, så er de her alle sammen. Jeg skal lige lidt gøre opmærksom på, at I skal behandle teater med lidt respekt. Det er et meget fint tog, gammelt teater. Jeg med mig nu, starter showet. Hver og en med kors og bånd og stjerner på og Pallesen og Mikkelsen, Nørby og Paprikasten. Wow! Ladies and gentlemen, de befinder dem her lige midt på Gamle Scene. Ej, en skønne plads og det mest ideelle sted for sarte flossede nerver. De venter mig et spændt. Dejlige, skønne, gamle teater og hele byens bryd i hjertet af København. Det har dog den mange stolthed for vores by. 250 år og lidt mere. Og så i aften rammet for en fest med priser. Priser! Priser! Og her til højre, on your right, har vi kongesiden. Og til venstre, on your left, er damesiden. Midt for er publikum lige bag os til store scenerum. Kom, spil i hænde! Kom, spil i hænde! Hermed har de set, hvad der er, og indåndet luften her på scenen. Turen går videre til verden nu. Han vil fortælle jer lidt om den dejlige fest nu her i aften. Ja, nu kommer jeg, de ser jeg i dag. Hvad kan jeg betjene, her skal værne med? Ja, jamen, jeg er her jo. De ser, jeg smiler, for er der står jeg her på dette smukke sted og siger velkommen til ballet og skuespil, til musical og opera og vaudeville. Og også jer derhjemme ved jer TV, I kan se, hvem det er der nu i år en Reumert for. Venter spændt, og der er masser af talent. Bliver det mon en fra Bette Nansen eller Henriette Bonde Hansen? Hun er ved Gud en herlig kvinde. Det gav et rim på Lane Lind. Og der er Langdal Knudson Kås. Ja, øjeblik, øjeblik, det kommer nu. Øjeblik, øjeblik, det kommer nu. Der er en kreativitør, der jo. Ja, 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 det gør jeg så. Og hele sværmen er talenter, er ved TV's hjælp på vej. Jamen, det er jo det, jeg gør. Kig op på skærmen, og der vil alle nomineret vise sig. Der er 14 kategorier, og ind imellem bliver vi underholdte tekstesang og dansepiger. Stille! Og vil I vide, hvorfor er sangen her kommet med? Kun så jeg kunne give mig selv en fed entré. Og skulle det vise sig, at vinderen bliver dig, så find den bedste vej, komme op til mig. Og for at aftenen går som smurt, beder jeg om, så det gjort. Husk, at jeres takketale bør være kort. Thank you.
Tusind tak, og rigtig hjertelig velkommen. Der er ikke så meget andet end at sige, lad os kaste os ud i disse prisuddelinger. Og den første kategori i aften, det er årets mandlige birolle, og lad os se, hvem der er nomineret. Det kommer her. I Jørgen Jungdals dramatisering og kaleidoskopisk flotte opsætning af Lykke-Per på Aalborg Teater, er Anders Baggesen ikke til at holde øjnene fra. Han samler en isnende ro om sig. Frysende god var Nis Bank Mikkelsen som magtsyg borgmester i Ibsens En Folkefjende på Det Danske Teater. Spartansk tedrikkende og fuld af bedsteborgerlig snusfornuft, men reelt et snigende brutalt magtdyr. Henrik Prip er rørende skæg i Martas tema på Avenue T, som den homoseksuelle husven, der også lige vil redde arbejderstanden midt mellem te hos borgerfamilien og sværmeriske balletøvelser. En splittet sjæl for fuld udblæsning. Og vinder, nej, se, inden at vinderen bliver, jeg trækker den lige lidt i halen her, fordi vi har nemlig lavet et lille nummer i år, og det har vi gjort, fordi tidligere, der har de nomineret fået lov til at holde taler ude siden, nu får de lov til at stå midt på. Og der har vi altså søgt og gjort ved at få lov til at lave et hul her midt i scenen, så det kommer til at se sådan her ud. Der var den. Er det ikke smukt? Hva? Jamen, jeg synes, det er så fantastisk. Og vinderen er årets Rømert, vores første her i aften til årets mandlige birolle. Den går til Anders Baggesen. Nej, du skal ikke sige noget nu. Anders, du har fået prisen på grund af følgende. Lige så foruroligende som dæmonisk fremstiller Anders Baggesen figuren Nergård, der både er et genfærd og en slags Jesper Fårekylling samvittighed for hovedpersonen. Med sit raffinerede underspil, gør Anders Baggesen denne blege skikkelse til et uafrysteligt og indtrængende varsel mod hovmod, og han redegør storslået for Nergårds flerbundede tvivl. Rigtig hjertelig tillykke, Anders. Værsgo. Hvordan det er? Det er ganske lige noget. Det er fantastisk, det her. Når man er med i sådan noget her for allerførste gang, så må jeg sige, at den dag, det så ligesom rygtedes på teateret, at nu var man med her, så vil jeg sige, at det bedste var de der kom og sagde, Gud, er du klar over det, og tillykke med det. Det var jeg vældig, vældig glad for, at de med det samme, for jeg anede det ikke. Jeg vil sige, at det her det er en meget behagelig og meget fantastisk overraskelse, og jeg bør nok og vil også gerne takke alle de teaterinstruktører og chefer, som jeg har haft i alle de her år. At jeg har fået lov til at slide og slæbe for dem. Og det har jeg gjort med stor, stor fryd. Og dernæst skal jeg også og ville også meget gerne takke alle de kollegaer, som jeg har haft på kryds og tværs i stort og småt. For det er jo i samspillet, at det rigtigt det sker. Men tusind tak for det her. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Den næste kategori, det er årets kvindelige birolle, og der er ligeledes tre nomineret, og de kommer her. Lene Maria Christensen er rørende og rystende i Strindbergs Pelikanen på teatret ved Sorte Hest. En rundhovedet barnekvinde, der har snørret sine bryster ind, og som bliver sønderbanket af sin mage. Men hun ejer en ukuelig, troskyldig slagkraft. I Camping på Kaleidoskop er Janni Favreskov den pukkelrykkede campingbestyrer, der krabber rundt i livet og altid har set skævt til tilværelsen. Janni Favreskov tegner et ondskabsfuldt og alligevel rørende portræt
er en lille, grådig og ensom kvinde, der gemmer på en stor, uforløst længsel efter den sande kærlighed i tilværelsen. I Rolf Heims iscenesættelse af frøken Julie på Kaleidoskop var det lige før Marie-Louise Willes urkomiske, ukuelige kokkepige med radarblikket blev den egentlige hovedrolle. Meget mere stilfærdigt, men lige så elektrisk sidrende markerede hun sig i Runa Hodnas iscenesættelse af Anna Karenina på Aalborg Teater. Og vi kigger her. Årets kvindelige birolle, årets Rømert, går til Marie-Louise Wille. I både frøken Julie på Kaleidoskop og Anna Karenina på Aalborg Teater lyser Marie-Louise Wille op med sit stærke talent for fysisk udfoldelse. I begge forestillinger tindrer hendes formidable kropssprog. Helt uimodståelig er hun som Kristin i frøken Julie, en terrængående præcisionsmaskine, der med et latent trykkogerraseri stryger op og ned af det kilometerlange køkkenbord lige lugt ind i dramaets køns- og klassekamp. I Anna Karenina tegner hun et nuanceret portræt af den unge rivaline Kitty, som vokser i format, da hun til sidst viser sit mod og sin medfølelse. Det er smukt, enkelt og præcist. Tillykke. Jo, jeg vil gerne holde det for dig. Det kan du tro. Jeg er meget glad og stolt over at modtage den her pris. Og det gør man selvfølgelig ikke alene, laver nogle gode præstationer, som nogen synes, at det er det her. Derfor vil jeg sige, at jeg har været så heldig to gange at arbejde med Rolf Heim. Og det var noget, som jeg ønskede mig inderligt fra første gang, jeg så en af hans forestillinger. Og det blev jeg ikke skuffet over, Rolf. Jeg synes, det er fantastisk at arbejde sammen med dig. Fordi vi behøver ikke at forklare så meget, os to. Det er dejligt. Og derudover, jeg skal nok gøre det hurtigt, vil jeg takke mine medspillere Janus, Nabil og mig, Britt Sarns og øvrige bag scene og alt det der på frøken Julie. Og Kaleidoskop, instruktøren på Anna Karenina, Runa Hodna og Aalborgs Teaters personale og ensemble. Tak for nogle meget lærerige år i Nordjylland, Geir Sveås. Bikuben og Rømerkomiteen, min store familie, naboerne, yes, og min elskede Thomas. Tak. Mine damer og herrer, nu kommer den næste kategori, og det er årets sanger, og de nominerede er. Hanne Fischer er nomineret for stilsikker udfoldelse af sin varme, mørke mezzosopran på Det Kongelige Teater. Dels som sextus i Mozarts Titus, dels som Orfeus i Glucks, Orfeus og Eurydike. Også ved åbningen af det nye operahus på Holmen lyste hun i Poul Ruders smukke sonet, der var skrevet til lejligheden. Henriette Bonde Hansen nomineres for sin Melisande i Debussys opera Pelléas og Melisande på Den Jyske Opera. Hun var et åndepust af skønhed og uskyldighed i denne sjældne opsætning, der blev et højdepunkt i Den Jyske Operas historie. Stemningsmættet og sunget på glimrende fransk. Eva Johansson nomineres for sin Elektra i Richard Strauss opera af samme navn på Det Kongelige Teater. Et brag af en forestilling med Eva Johansson som hævnende, desperat teenager i cowboybukser. Hendes sopran lyste med dramatisk glød på scenen, uafbrudt igennem to timer. Og jeg åbner kuverten og fortæller jer, at årets Rømert, årets sanger, går til Eva Johansson. Thank you.
Jeg læser, og så må du give den videre. Eva Johansen har midt i sin blomstrende internationale karriere været hjemme på Det Kongelige Teater for at synge det hundesvære parti som Elektra. I den stjernebestrøede opsætning, skabt af en af verdens førende operainstruktører, Peter Konvichny, lyste hendes sopran med dramatisk glød og i et mesterligt samspil med Tina Kiberg og Susanne Resmark. 7 opførelser blev det til, og så var Eva Johansen igen ude i verden. Jeg finder fast. Og grunden til, at det er mig, der står her, og ikke Eva, det er, at Eva hun lige nu er i Madrid, hvor hun synger en anden stor Strauss-rolle, nemlig en af hovedrollerne i Kvinden uden skygge. Men jeg skal hilse fra hende og sige, at hvis hun skulle vinde, så ville hun være utrolig stolt af det, og hun vil gerne takke både Bikubenfonden og Rømert-komiteen, og hun vil gerne takke alle de andre, der var med til at skabe Elektra, både Peter Konvitsen og Michael Schønvandt og resten af rollebesætningen. Og så er jeg sikker på, at Eva hun bliver rigtig glad, når jeg i pausen går ud og ringer til hende og fortæller hende det her. Så tak for det på Evas vejen. Den har til daglig til huse her på Det Kongelige Teater. Det er et af verdens mest fremragende dansekompanier. Jeg taler naturligvis om Den Kongelige Ballet. Vi skal se et lille uddrag. Vi skal ikke se hele balletten, altså, fordi det var der ikke mulighed for. Vi skal se et lille uddrag med nogle stykker fra balletten. Her kommer der et uddrag, som af anmelderne er blevet kaldt for smask charmerende, den stråler af guldalder, spøg og skæmt og pantomime. Den er iscenesat af Dina Bjørn og Eva Kloborg og akkompagneret her af soloviolinist Tobias Durholm og pianist Ingrid Thorsson. Der kommer der en pas de trois fra forestillingen Konservatoriet. Gudrun Bøjelsen, Gitte Lindstrøm og Thomas Lund.
Vi er nået til den kategori, der hedder Årets Dramatiker, og der er tre nomineret. Forventningerne var igen store, da dramatikeren Line Knutzon skulle barsle med et nyt stykke, denne gang guitaristerne til teatret Mungo Park. Og vi blev ikke skuffet. Line Knutzon skabte et grotesk, underfundigt, absurd og meget morsomt portræt af fire nutidsdanskere. Jørgen Ljungdahl har tidligere taget sig kærligt af dansk litteraturs store værker og omskabt dem til levende scenekunst. I denne sæson galt det Henrik Pontoppidans, De dødes rige på Aarhus Teater, som i Ljungdahls bearbejdelse fortsat er særdeles aktuelt i sin fokusering på forholdet mellem kærlighed og politik og i skildringen af frygten for at vælge livet og troen på lykken. Til Det Kongelige Teater skrev Joachim Rode dramaet Pinocchios aske om et grusomt samfund, hvor al kunst er bandlyst. En grum og gribende historie om barnemord, vilkårlig afstraffelse, politisk opportunisme, personlig vinding og menneskeligt armod. Alt sammen omsat til et medrivende retssalsdrama, der konstant balancerede mellem komedie og et portræt af en tid i dens yderste dekadence. Årets Røgmert går til Joachim Rode. Med sit seneste stykke dramatik har Joachim Rode skrevet en tekst, der synes skabt til at blive en moderne klassiker. Lag for lag skrælles der ind til kernen i dette dekadente og paranoide samfund med dets grundstøtte skæbner. Her er suveræn replikkunst, et evigt vekslende plot og en medrivende og fabulerende handling om en verden, hvor kunsten både er farlig og forbudt. En drøm og et mareridt. Skabt i en blanding af vittigt revyteater og sort poesi. Tillykke. Tak for det. Mange tak. Jeg vil meget kort sige tak til Hofmeier, den forhenværende skuespilchef for Det Kongelige Teater, som godtog og lavede en bestilling på det her stykke, da der var en titel og en idé om et retssagsdrama i en by, hvor kunst var forbudt. Og jeg vil sige tak til den næstkommende teaterchef Mikkel Harder, der fik et 5-timers drama i hånden et år efter, og meget modigt nok tænkte, at den skal spille på Stærekassen, og som satte mig sammen med mine gamle venner Katrine Wiedemann og Christian Friedlander fra Nero-dagene, som udfoldede den her forestilling på en måde, som jeg synes er ganske fantastisk. Og tak til de skuespillere, der skabte den, og ikke mindst hele produktionsholdet og hele teknikken bag Stærekassen. Det er nogle farlige drenge. Tak for det. Nu skal vi have kåret årets instruktør, og der kommer tre nominerede heroppe på skærmen. Runa Hotnes opsætning af Anna Karenina på Aalborg Teater nægter at være en tragedie. Han gav os Tolstojs klassiker som en tæt og skarp psykologisk skæbnefortælling, nærmest en slags moderne spøgelsessonate. Det er politisk teater på et særdeles underholdende plan, Peter Langdal præsenterer på Betty Nansen Teatret. Han sætter fod i den tyske forbundsdag med en dynamisk og tempofyldt iscenesættelse af det engelske skuespil Demokrati. I Katrine Wiedemanns virtuose og eminent præcise iscenesættelse er Pinocchios aske på Det Kongelige Teater blevet en grinegyser. Der er rasende tempo og frådende veloplagt energi i opsætningen af Joachim Rodes stykke. Nå. Årets Røgmert går til Peter Langdal. Yeah!
Med demokrati på Betty Nansen Teateret skaber Peter Langdal politisk teater på det absolut topunderholdende plan. Michael Frayns tekst kunne sagtens være spillet både mere kultiveret og mere afdæmpet, men næppe mere komisk og uhyggeligt, mere afslørende og mere underholdende end her, hvor Peter Langdal let og elegant fremhæver den store alvor i stykket. Sjældent har talende jakkesæt optrådt så vildt fascinerende på en scene. Tillykke. Tak. Tusind tak for det. Jeg er meget, meget glad og meget, meget stolt, fordi det har været en fryd at lave den forestilling. Og altså, i virkeligheden er jeg jo sådan en... altså, man plejer at sige, jeg er sådan en musiker, der er gået forkert på en måde. Så, kan jeg ikke komme derned bagefter? så vil jeg sige, at lige netop at lave den forestilling med alle de skønne mennesker, var faktisk som at være et rigtig godt orkester, synes jeg. Der var nogle rigtig store ører hele vejen rundt. Så jeg vil gerne sige tak til alle de 10 tissemænd, der var på scenen. Der var kun drenge med jo. Tak for det til jer alle sammen. Og så tak til Karin Trillehøj for en fantastisk scenografi, som levnede plads til publikums fantasi. Og tak til Torben Christensen for noget enormt lys. Og så til min gode kollega nede på første række, Henrik, for altid at skubbe mig ud over kanten. Tak for det alle sammen, for alle jer, der var med til at lave den forestilling. Det var en fantastisk oplevelse for mig. Tak for det. Det er vel næppe nogen hemmelighed, at København har fået et nyt operahus. Og til dette operahus hører altså også en lidt mindre scene, nemlig Takkelloftet. Den første forestilling, der blev opført der, fik følgende medfart, havde nær sagt, for det var det jo ikke i avisen. Så har Det Kongelige Teater hentet sig en succes på at synge og danse tango. Og i flammerød kjole er Kaja smuk på den melankolsk sexede måde og synger træfsikkert. Forestillingen spiller ikke lige nu, men hvis folk skulle have lyst til at se den, så kommer den op igen 7 gange her i maj måned. Fra forestillingen Maria de Buenos Aires, mine damer og herrer, Kaja Bryl. Yo soy María de Buenos Aires, de Buenos Aires, María, no ven quién soy yo. María tango, María del arrabal, María noche, María pasión fatal, María del amor, de Buenos Aires soy yo. Yo soy María de Buenos Aires, si en este barrio la gente pregunta quién soy, pronto muy bien lo sabrán las hembras que me envidiarán y cada macho a mis pies como un ratón trámbare caer. Yo soy María de Buenos Aires, soy la más bruja cantando y amando también. Si el bandoneón me provoca diaratata, le muerde fuerte la boca diaratata, con 10 espasmos en flor que yo tengo en mi ser. Siempre me digo, dale María, cuando en misterio me viene tramando la voz. Y canto un tango que nadie jamás cantó, y sueño un sueño que nadie jamás sueño, porque el mañana soy con el ayer te puede ser.
ciudad. María tango, María del arrabal, María noche, María pasión fatal, María de la moda, Buenos Aires, soy yo. Vi befinder os her på Det Kongelige Teater på Gamle Scene. Vi er i gang med uddelingen af årets Reumert-Reumert-prisen 2005. Det siger jeg naturligvis fortrinsvis for seerne, der sidder derhjemme og måske er poppet ind på det her tidspunkt og tænker, hvad er det her for noget? Nu ved det. Men jeg siger det i og for sig også, fordi jeg ved jo godt selv som skuespiller, så er det jo en gang imellem ganske udmærket lige at blive mindet om, hvad det er for en forestilling, man er med i. Nu! Sådan er det jo, det ved vi. Nu skal vi have kåret årets børneteaterforestilling. De tre nominerede kommer her. Det Lille Teaters opsætning af Den Rødhårede Starut er en fornøjelig og billedstærk dramatisering af Kim Fupz Aakesons bog om en ræv uden hale. Tre skuespillere går ud og ind af historien, som de fortæller med store, sjove dukker. Fint spil, masser af fantasi, god og rar oplevelse for de mindste. Med Dorthes hjerte har Det Lille Turnéteater skabt en billedrig teaterkoncert for de allermindste. En forestilling om følelser, fortalt med sang, musik og hjertevarme, hvor man direkte kan aflæse, hvordan hovedpersonen Dorthe har det på hendes bankende røde hjerte. Originalt børneteater. I et nøgent scenerum, hvor stole fulde af skudhuller og datoer er eneste dekoration, fortæller to stærke skuespillere fra Odsherred Teater og Limfjordsteateret i en rå og meget fysisk iscenesættelse en grusom historie om krig og en familie på flugt. Sammen med hadet bærer forestillingen også drømmen om en fredeligere verden i sig. Og prisen årets Reumert går til Dorthes hjerte. På Det Lille Turnéteater. Med Dorthes hjerte har Det Lille Turnéteater endnu en gang skabt en forestilling, der på fornemmeste vis formår at omsætte en god historie til direkte, aflæselige og originale billeder. Der fortælles med en enkelhed og musikalitet, der gør historien vedkommende og underholdende for både børn og voksne. Og forestillingens legende og begavede brug af video- og computerteknologi er bare genial. Hjertelig tillykke. Det er svært at få armene ned, ikke? Det er virkelig noget, vi sætter meget, meget pris på, og siger tusind tak til fonden for denne anerkendelse af vores arbejde. Og så vil vi også godt sige tak til nogle andre for inspiration, og det er himlen og træerne og vandet og Manna og ikke mindst Rasmus Klump, som har inspireret os meget. Og så til sidst, ikke mindst tak til vores tilskudsgiver, Robotten, som har støttet os igennem mange år, som har gjort vores arbejde muligt, vores kontinuerlige arbejde. Tusind tak for det. Den kategori, vi nu skal have kåret en vinder i, det er en ny kategori. Og den har heddet noget forskelligt sådan, gennem årene, men i år hedder den årets lille store forestilling. Og det er jo skønt, for der er plads til rigtig meget. Og der er tre nomineret, og de kommer her.
Den sidste europæer er en forunderlig hybrid mellem installation og teater, mellem performance og stand-up, der på en provokerende måde viser konflikten mellem den private og den storpolitiske arena. Det er sjældent, man som publikum får grinet så meget, så godt og så genkendeligt som under guitaristerne Line Knutzons charmerende og indædte parcelhuskomedie-musical på Mungo Park. Musikpoesi kaldte Pelle Koppel sin Markus Hitengel på Svalegangen i Aarhus. Forestillingen er bygget over digte af Michael Strunge og gløder og isner her, hvor teater og poesi fandt hinanden i et rum, hvor former og farver skiftede og rockmusikken dunkede. Årets Rømert 2005, årets lille store forestilling, hedder Guitaristerne. Line Knutzons nye stykke, Guitaristerne, minder os om, hvor unik en dramatiker hun er. Med sin blanding af absurd realisme og indædt vanvid. Med sikker hånd og skæv smil folder hun her hele sit talent ud i en broget buket bundet af spralske sprogblomster, af stikkende satire og af sit helt særlige og strittende talent for at vise os hverdagens absurditeter. Tillykke. Tak. Mange tak for den her fornemme pris. Tak til banken og Rømertkomiteen. Vi burde stå her alle sammen. Alle, der har været involveret i den her forestilling. Alle, som arbejder på Teater Mungo Park. Tak til jer for den kolossale indsats, I har givet til teateret og til denne her forestilling. Det er specielt for mig at stå her i aften og modtage denne her på vegne af jer alle sammen, fordi jeg jo stopper om 2 måneder, så det tror jeg ikke kan være nogen større glæde at slutte af på. Når jeg nu har muligheden, vil jeg gerne benytte lejligheden til også at takke de mennesker, som har støttet og hjulpet vores teater igennem årene. Ikke mindst de politikere og de embedsfolk i Allerød Kommune og i Frederiksborg Amt, som har forstået vores idéer og hjulpet os frem med dem til, at vi har skabt et teater, der kan bestå ud i tiden. Og så vil jeg sige tak til Line Knutzon for fantastisk dramatik. Tak til teaterets formand, værsgo at spise, Nikolaj. Og tak til Jens for fantastisk musik. Tak for en fantastisk scenografi. Ludvig Holberg er jo om nogen knyttet til stedet her, men der er jo mange rundt omkring i hele landet, som har prøvet kræfter med ham. Og med stort held er det sket i Odense. Der stod blandt andet at læse i aviserne, at Maskerade er kommet i forårshumør på Odense Teater, har ingen stivbenet langsommelighed. Det er simpelthen 2 timers skarp underholdning. Holberg holder på Odense Teater. Vi skal se en lille scene fra Odense Teaters opsætning, det var Kim Bjarke, der satte i scene, af Maskerade. Her kommer, mine damer og herrer, Lars Simonsen og en af prisvinderne fra sidste år, Mads M. Nielsen. Henrik! Hvis du vil tage mit liv fra mig, så gør du mig en stor tjeneste. Så gerne den herre. Ej, skam få den, der gør, og lige så den, der begærer. Jeg vil betale dig derfor. Ej, herren skal ikke sætte sig i nogen bekostning derfor. Gør jeg det af med ham, så gør jeg det for slet ingenting. Der er jo årsag til min desperation. Jeg er blevet dødeligt forelsket. Jamen, det kan jeg ikke passe bedre, nu herren skal giftes. Nej, Henrik!
Jeg er blevet forelsket i et andet fruentimer på maskeraden i aftes. Så snart jeg fik denne jomfru at se, så var det ligesom en, der sagde til mig, her er den person, som himlen har beskikket dig til ægtefælle. Og sådan er det også tilgået med hende. Kærlighed, Henrik, det er noget, som man ikke kan begribe. Vi har en situation her. Jeg skal se til, om jeg ikke kan kurere herren ved den sorte kunst, jeg lærte på et shamankursus i Nørresnede. Træd ind i nærmere, træd ind i nærmere. De skal repetere disse ord 3 gange efter hinanden. Ære, foragt, galskab, konkurs, fallit, bankerot, fleksgarantirentelån. Forældre og venners had og ære straf. Se om de kan repetere disse tre gange disse ord. Kom, så kører vi. Højre, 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 højre. Højre, højre, højre. Ja, dem jeg lige har sagt, ikke? Højre, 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 højre. Idiot! Højre, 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 højre. Det hjælper jo ikke med, om jeg repeterer disse ord 3.000 gange. Altså, den er for svagt til at bevæge mig. Højre, højre, højre. Altså, hvis det ikke kan hjælpe, så kan et helt apotek altså ikke kurere herren. Du må være mig imod i alting, Henrik. Undtagen i denne post. Så jeg vil holde med herren i alting. Undtagen i denne post. Denne nye kærlighed herre vil bringe os i stor ulykke. Tag ikke et ord mere derimod, ellers så skal det koste dig dit liv. Ja, så er det da bedst at tige. Nu mærker jeg det alvor. Nej, jeg ved jo heller ikke, at du skal tige. Altså, hverken tale eller tige. Nu jeg ved. En smule stresset. Jeg ved, at du skal styrke mig i min kærlighed. Jeg vil, at du skal give mig god råd om, hvad jeg skal gøre, hvordan jeg skal bære mig ad. Når min far spørger mig, hvordan jeg har forrettet mit ærne. Det bedste er at sige alting straks og tage imod, hvad som følger på. Ja, hvad mener du, der vil følge? Nå, nogle små historier, som dog ikke kun er bagateller. Det er nej, det ser ikke godt ud. Det er ikke rart, det her. Ja, om herren vil tillade mig at agere en lille komedie derover i 3 små akter, hvorpå herren kan se begyndelsen, midten og enden derpå. Værsgo. Første akt begynder således. Nede i foran til kælder kan man købe frikadeller, når man køber margarine, må man ikke stå og grine, man kører ikke, må man ikke lave skæg. Først så kommer jeg ind, så er jeg for eksempel deres trologedes far, herr Leonard. I bilder jeg nok ind, at min datter er en kastebold, Michel Leander. Det er jo lidt pudsigt, ikke? Men tro mig, her er landsloveret, og jeg skal spille med jer, så længe jeg har en skilling i pungen, ikke? Ja, ja, nu kommer anden akt. Den foregår i en retssal. Se, denne stol, jeg stiller her, så for pokker. Det er dommeren. Først så er jeg jomfruens prokurator. Han står der siden af herrens egen. Men inden da, der læses stævningen op. Formænd, domsmænd, gør... Nå, det er kedeligt, så springer vi derover og går direkte til prostyren. Tak. Ja. Mega. Min principalinde, gunstige herre, er en fornem, ubefrugtet jomfru, som herren selv har begæret af hendes forældre, som han siden en død ondt kan bevise. Det er sandt, gunstige herre, at min principal har begæret hende, og han ikke kan sige om hende, uden hvad som er skikkeligt. Og ærligt med, det er dog hårdt at tvinge en til at gifte sig mod sin vilje. Ja. Det er jo ikke andet end at bygge på helvede. Nej, tag det væk, lad mig være. Til med har min principal aldrig set hende, langt mindre rørt hende, så hun bliver lige så god, som hun var til form. Nej, hold her, kollega! En fornem jomfru, som han faktisk utvunget har begæret, og som han siden slår op med, uden årsag kommer i alle folks munde. Han slår ikke op med hende af modvillighed, vel, parband. Men en anden stærk og kærlighed har grebet ham, således han ikke er i stand til at holde sit løfte. Ja, det er god snak. På den måde kunne enhver undskylde sig dermed, hva' nå, hva'? Ej, nu må du altså lade mig være. I ved måske ikke, hvad magtkærligheden har, herre kollega. Ellers talte I ikke så urimeligt. Jeg ved så vel, hvad magtkærligheden har som I her. Hvorfor fører I da så forbandet pølsesnak? Det er jeg, der fører pølsesnak, og det er jeg, der taler som en tingstud. Var det ikke af respekt for retten, skulle jeg vise den slyngel, hvad en tingstud er? Er jeg en slyngel? Ja, det tør jeg sige, og forsvare det din ganespaltning. Jeg er ikke nogen ganespaltning. Jo, du er. Man står og føler sig som en helt stikordsautomat.
Nå, men så vil jeg samle den højre ret sammen og overlade det til den kære dommers kendelse. Han har det ikke så godt. Hvad vil du gøre med det, hva'? Nå, hvad vil du gøre? Sig noget, gør noget. Kom nu. Hvad vil du gøre? Højre retskendelse. Ej, ved I hvad? Så er jeg meget uskyldig, og så vil jeg altså ikke mere. Nu må I simpelthen lade mig være. Jeg er ked af det, men at prøve at kommunikere med den lille mærkelige mand, det er jo som at løfte halen på en ko og snakke den ind i røven. Det giver jo ingen mening. Jamen, I er skønne og smukke og nomineret alle sammen, og I forrømmer dig hele bundet. Især dig, det andre mand. Du er ung. Det er stærkt. Det er flot. Du bliver frikendt. Måske en dag, hvem ved, lad os se, men nu kan jeg altså ikke hjælpe dig mere, for ved du hvad, nu har vi været i gang i 10 minutter, og stolen er gået i stykker, og min pand er fuld. Kan du have det godt? Ja. Så er det udmærket, men hvad vil alt det her sige, hva'? Jamen aldeles intet. Altså udover, at herr Leander bliver dømt af ægte herr Leonards datter inden 6 uger, hvilket han nægter, og bliver ved sit forrige forsæt at ægte en anden. Nu kommer tredje akt, sæt dem. Der slås arrest på monsieur Leanders person. Af for satan, af statsisvin, slip mig lige, det gør pisse ondt det der. Efter at sidde og kukkelure i kashotten en tid lang, begynder denne nye kærlighed mere og mere at forsvinde, hvorefter herr Leander kalder sine forældre til sig og siger med grædende tårer. Hvad skal de? Det er der her. Og for søren der. Og for søren igen. Ak, mine kære forældre. Nu har sygdommen raset ud hos mig, og jeg bliver ydmyst om forladelse. Jeg vil bekvemme mig til at tage herr Leonards datter. Hvorefter herr Leander bliver sat på fri fod og holder bryllup samme dag. Er du færdig? Ja, herre. Du spiller eddermame dårligt. Hvordan kommer jeg nu videre? Vi er nået til det punkt, hvor vi skal have uddelt den meget fine, meget ærefulde Bikubens hæderspris. Og til at uddele den er det en stor fornøjelse at byde velkommen til direktøren for Bikubenfonden, Kai Dam Steffensen. Velkommen. Ja tak, mine damer og herrer, kære publikum, kære seere. For at gøre det særligt ud af hædersprisen, en af aftens absolute højdepunkter, ja, så havde jeg faktisk en idé om, at jeg ville have haft sådan en lille sort ovn med her, hvor der kunne stige hvid røg opad, ligesom nede i Vatikanet, når man er igennem den store øvelse i det Sixtinske kapel. Det tror jeg ikke rigtigt, fordi brandfolkene ude i kulissen var ikke meget for åben ild her på gamle scene. Og så blev jeg også lidt bekymret, da jeg kom til at tænke på Preben Christensen, hvad han dog kunne finde på af vildigheder og det gamle mundhæld, som er, så du røgen. Så derfor afstod jeg fra det, i stedet for vil jeg så prøve noget andet, så hør godt efter. Nu kommer det største på sættervis, for nu kommer Bikubens hæderspris. 300.000 danske kroner til en af teaters hovedpersoner. Jeg håber, at alle er spændte,
Men for at I ikke skal vente, så røber jeg straks, så hurtigt jeg kan, at prisen denne gang går til en mand. Hvis fødder har trådt på adskillige scener med meget succes, er der mange, der mener. Han er først blevet hædret, så det forslog. Han er faktisk ridder af Dannebrog. Han er fri fra ungdommens værste stress. For nylig fyldte han 52. Hans efternavn, det ender på sind, I forstår. Det passer jo godt i et Andersen år. Han spænder vidt fra det ganske svære til det lykkelige enkle og populære. Men alt, hvad han gør, det får et præg af en særlig sødme, der aldrig bliver klæg. Han danser, jamen han taler nu mere. Replikker er noget, han kan returnere. Og man har hørt endda gang på gang, at han er brudt ud i højlydt sang. Den første gang, han viste flaget, det var i et stykke, der hed Nederlaget. Men siden er det mest blevet til sejre, og der har været en del af dem. Fra den store litteratur fik han mere end én figur. Dostojevski, den despot, gjorde ham til idiot. Og Cervantes, ja, han måtte gøre ham til Don Quixote. Og så var der jo dengang, han var selve Herman Bang. Men også de mere ejendomlige har han fundet overkommelige. Han har været ung bandit, anarkist og transvisit. Lagt usynlig stemmebånd til Aladdins lampeånd. Døjet som et blegt fantom med et opera-syndrom. Er der nogen linje i det her? Jo, nu skal jeg sige det. Det er nemlig meget let at se. Der er en linje 3. Nu brænder tampen, nu lyser lampen. Hvem kan blande musik og gloser med to andre virtuoser, så de truller himlen blå? Hvem kan smile så majestætisk? Hvem kan vinke så magretisk som den mand, jeg tænker på? Og hvem kan stråle som en sol, så det bliver sommer i Tyrol? Ja, til hvem skal prisen gå? Så nu falder jeg for fristelsen og siger, det er Preben Christensen. Ja, ja, kære Preben Folkekær, prisen er der, blomsterne kommer her. Jeg kan se, du er bevæget. Det har jo været en hemmelighed i en lang tid for os alle, og derfor en meget, meget stor glæde og fornøjelse, at vi kunne give dig denne pris i dag. Hjerteligt tillykke. Tak. Det, i virkeligheden er det dødtarveligt, for jeg er jo totalt... Jeg havde forberedt en fed sorti til første akt, og nu kan jeg ikke, fordi det her har totalt slået benene væk på mig. Jeg ryster simpelthen over det hele. Men Kai og kære alle sammen, kære venner, som også sidder i salen, og kære Søren, jeg er så stolt. Jeg har naturligvis ikke forberedt noget som helst, fordi jeg anede det ikke. Hvordan i alverden skulle man kunne tro, at du ville være så travlt? Men Kai, du skal vide, jeg sætter så stor pris på det. Jeg må ud og tænke lidt over det, hvad det er, der er sket, for jeg fatter det ganske enkelt ikke. Men må jeg sige fra mit inderste hjerte, tusind tak. Det er simpelthen det, jeg tror, det er det stolteste øjeblik endnu i mit liv. Mere kan jeg ikke sige.
spare ass any. When I became captain of the town, I decided to extend asylum to certain citizens who were persona non grata elsewhere in the area because of their disgusting and disquieting performances. One was known as Bare Ass Annie. She had an axillary asshole in the middle of her forehead like a baneful bronze eye. Another was a scorpion from the neck down. He had retained the human attribute of voice and was given to revolting paroxysms of self-pity and self-disgust, during which he had threatened to kill himself by a sting in the back of his neck. He never threatened anyone else, though his sting would have caused instant death. Spare ass Annie. Another, and by far the most detrimental, was like a giant centipede, but terminated in human legs and lower abdomen. Sometimes he walked half erect, his centipede body swaying ahead of him. At other times he crawled, dragging his human portion as an awkward burden. He was known as Centipeter, because he was continually making sexual advances to anyone he could corner. And anyone who passed out was subject to wake up with centipede in his bed. One degenerate hermaphrodite known as Fish Cunt Sam claimed he was the best lay in town. Besides, he's a perfect gentleman in every sense of the word. He's kind and good, which means nothing to the likes of you. Spare ass Annie. These creatures had developed in the region where the priests carried out strange rites. They built boxes from moist, fresh bones of healthy ewes, captives from neighboring tribes. Pregnant women were placed in the boxes and left on the peak for a period of 3 hours. Often the women died, but those who survived usually produced monsters. The priests considered these monstrosities a way of humiliating the human race before the gods in the hope of diverting their anger. These horrible freaks were highly prized, and they lived in the temple. The women who gave birth to the most monsters received gold stars, which they were authorized to wear on ceremonial occasions. Once a month, they held a great festival in which everyone gathered in a round stone temple open at the top and prostrated themselves on the floor, assuming the most disgusting and degraded positions possible, so that the gods would see they were not attempting to elevate themselves above their station. The habit of living in filth and humiliation finally occasioned a plague, a form of acute leprosy that depopulated the area. The surviving freaks, who seemed immune to the plague, I decided to receive as an object lesson in how far human kicks can go. Velkommen tilbage her til anden akt af denne festforestilling her på Det Kongelige Teater. Det var her Nyt Dansk Danseteater, der indledte
anden akt med et lille stykke fra forestillingen, som hedder Graffiti. Den er koreograferet af Tim Rushton. Nummeret hed Spare Ass Annie, og det kan ikke oversættes. Det kan det ikke. Jeg har lige haft et par minutter her til at sunde mig lidt. I tilgiver forhåbentlig, at jeg holder lidt mere krampagtigt fast i mine cue-cuts her i anden ark, fordi det tager nok lidt tid at sluge, hvad der er sket. Jeg tror stadigvæk ikke helt på det, men det opdager jeg nok, når jeg kommer hjem. Jeg vil gerne lige, inden vi går videre til den næste pris, der skal uddeles, sige, at... Jeg naturligvis, som jeg sagde før, er fantastisk stolt og meget, altså jeg er virkelig stadigvæk ryster. Men det, at der er sket, at jeg har fået den tilkendegivelse, kom jeg til at tænke på, da jeg sad ude i garderoben, at jeg har et ben i begge lejre inden for teatret, både den såkaldte seriøse afdeling og den mere letbenede. Og det, at man har tildelt mig den hæderfulde pris, gør jo, at man også giver en stor cadeau til den lettere genre. Og det kan jeg kun være meget, meget glad og stolt over. Og så... Så skal vi have nogle flere prismodtagere på scenen, så I kan få lov at opleve, hvordan jeg har det lige nu. Her kommer årets danseforestilling, og der er 3 nominerede. En overrumplende blanding af dans, drama og show gav teater Mutecomp os i deres forestilling Death and the Maiden, hvor det koreografiske udtryk spændte lige fra akrobatik og klassisk dans til musical og tryllekunst. 3 suveræne dansere gennemspillede trekantdramaet om had og hævn med overlegen teknisk kunnen. August Bononvilles yndefulde vaudeville-bagatell konservatoriet bliver sprællevende og fornøjeligt danseteater på grund af den kongelige ballets formidable mimiske talent. Også dansemæssigt viser forestillingen et kompagni med masser af teknisk overskud og godt humør. På operaens nye lille scene skabte nyt dansk danseteater med Krit et stærkt og tankevækkende dansedrama om de store følelser og spørgsmål i tilværelsen. Musik, citater og kridtstreger på bagvæggen spillede op mod et følelsesladet og fabulerende trinsprog, hvor dansernes kroppe formede kalligrafiske figurer i rummet. Og årets Rømert, årets danseforestilling går til nyt dansk danseteater Krit. Krit er en sanselig, billedmættet og gribende ballet, der både rummer skønhed og smerte, ensomhed og kærlighedslængsel. Alt sammen fortalt af koreografen Tim Rushton i fornemt samspil mellem musik, dans og ord. Samtidig lægger de mange bibelcitater en alvor og indholdsmæssig tyngde ind i dansen, der giver forestillingen en etisk og moralsk dimension, der er sjældent hos danske dansekompanier. Tillykke. Hele sådan pris burde være modtaget af særlig danserne. Danserne i min kompagni, de er hjerter af kompagniet. Og for mig personligt er de en stor, stor inspiration at arbejde med dem dagligt. Charlotte Østergaard har lavet nogle fremragende kostymer. Gerd Schotlande har været dramaturg på stykket. Anders Pohl har lavet lys. Og stort, stort tak til dem. Og alle dem, der ikke når at komme ned på scenen, fordi de er oppe i deres kontor og knokler og knokler og knokler, jeg synes, I gør det rigtig, rigtig godt, og det synes også Rømert Komité. Tak skal du have. Og vi skal nu, vi bliver lidt i musikkens verden. Dansen, musikken, nu skal vi have kåret årets musikteater. De 3 nominerede kommer her.
Vejle Musikteater, Musikhuset Aarhuset og Mikkel Rønnows udgave af Grease blev en festbombe af ung talent. Energien bragede ud af ensemblet i en tempofyldt forestilling, hvor mange skægge detaljer og præcise personkarakteristikker forvandlede den banale historie til rasende godt musikteater. På det nye teater er Beauty and the Beast blevet en overdådig musikforestilling, hvis sceniske udstyr næppe kan ses flottere på noget andet teater i Danmark. Samtidig lykkes det, midt i alle de imponerende kulisser og pragtfulde kostymer, at gribe os om hjertet, når kærligheden heldigvis får det sidste ord. Per Pallesen skabte med opsætningen af operetten Sommer i Tyrol på sit eget Nørrebros Teater en morsom og toptunet version af Ralf Benatskis og Hans Müllers klassiker fra 1930. En både rørende, veloplagt og gennemført musikalsk opsætning på teatret med de stolte musikteatertraditioner. Og ja, nu tør jeg jo næsten ikke, altså. Jeg står lige et øjeblik og overvejer, om jeg skal bruge min ultimative magt her, og ligegyldigt, hvad der står på sedlen. Vi kigger. Årets Rømert går til Sommer i Tirol. Det er kitsch, lederhosen og en meget banal kærlighedshistorie, der er ingredienserne i Sommer i Tirol. Men sådan som operetten bliver forløst på Nørrebros Teater, fremstår den som en af sæsonens morsomste og mest helstøbte. Per Pallesen har i højeste grad rystet støvet af de bedagede løjer fra Alpelandet og livet i den hvide hest og fundet ny kraft. Mange påhit og et stort stjernehold til at forløse de slidstærke ørehængere og de mange pudsige figurer. Per, tillykke. Det er sjovt at se, Preben, du også har ben, for jeg sidder nede bag et drivhus af blomster, og kan faktisk kun se dig herfra og så op. Sommer i Tirol, Nørrebro Teater, og nu en Rømert. For 6 måneder siden, vi har godt taget et væddemål på, det kunne sgu ikke lade sig gøre. Det kunne det altså, og det er vi utroligt glade for. Jeg vil gerne takke Rømert-komiteen, jeg vil gerne takke ringdommerne fra de danske aviser, for at have givet os den her pris. Jeg vil takke skuespillerne, sangerne, danserne, orkestret, hele det tekniske personale. Jeg vil takke kapelmesteren James Prise, koreografen Kirsten Brink, og ikke mindst scenografen Kirsten Brink, og ikke mindst koreografen Sita de Vries, som jeg har haft et formidabelt samarbejde med. Og så vil jeg selvfølgelig også takke aftens konferencier. Endnu en gang og tillykke med din anden pris. Det var sgu vel fortjent. Men jeg må sige, Preben, altså uden dit engagement, uden din, der er ikke noget, der ikke er fint nok. Og uden din kærlighed til teateret og til vores métier, var det aldrig gået, som det er gået ud hos os. Og det er jeg utroligt taknemmelig for. Tak skal du have. Tak. Vi skal have kåret årets opera. De tre nominerede kommer her. I det nye kongelige operahus på Holmen blev Richard Strauss operaen Elektra det store kunstneriske gennembrud. En succes takket være blændende sangere
og en utraditionel iscenesættelse af den østrigske mesterinstruktør Peter Konvitschny. Kontroversiel i sine metoder, ikke mindst i den dristige personinstruktion. En af årets smukkeste og mest overraskende operasucceser var sommerens opsætning af Debussy's Pelléas og Melisande på den jyske opera. Michael Melbys iscenesættelse var stemningsmættet, og sangere som Henriette Bonde Hansen og Bent Norup gjorde den sjældent opførte opera til en oplevelse. Med humor og musikalsk præcision har John Frandsen i Tugt og Utugt i mellemtiden til Aarhus Sommeropera formet et partitur, der helt i Svend Åge Madsens ånd låner fra vidt forskellige musikalske stilarter. Frandsen og dirigenten David Riddell har sammen med de tre librettister skabt en fascinerende, underholdende og udsøgt dansk operatrilogi. Og årets opera går til Elektra. Det var første gang, den østrigske operainstruktør Peter Konvitschny satte en opera op på Det Kongelige Teater. Han rykkede med enkle midler Richard Strauss' højspændte udgave af det klassiske græske familiedrama frem til nutiden. Og han gav operaens sangere, inklusive den danske gæst Eva Johansson, glimrende muligheder for at udfolde deres evner i skarpt tegnede karakterroller. Det var en forestilling, der vakte opsigt langt ud over Danmarks grænser og straks placerede det nye operahus på europæisk plan. Tillykke. For det første, tillykke Preben. Godt gået, det er din aften i aften. For det andet, tusind tak. Vi har fået et fantastisk hus at spille opera i. Vi har fået nogle fantastiske rammer, og Elektra var en vigtig brik i vores åbningsprogram. Det lykkedes os at overtale det, jeg synes er verdens bedste operainstruktør, Peter Konvitschny, til at komme og lave sin første opsætning i Skandinavien nogensinde. Tak til ham og hele hans hold. Tak til alle de fantastiske sangere. Eva er jo allerede blevet belønnet i aften, men også alle jer andre, der var på scenen. Tak til alt det personale på Det Kongelige Teater. Det har virkelig været et slæv at åbne det operahus, men det lykkedes. Tusind tak skal I have. Vi skal have lidt musik igen nu. Vi skal nemlig høre en sang fra den forestilling, som jeg rent personligt havde som nummer et i den kategori, som lige var blevet uddelt, altså musical og show. Men ikke desto mindre, så blev det ikke den. Men vi skal høre den, og det er vidunderlig musik. Jamen, jeg er meget begejstret, for vi skal høre en af sangene fra Beauty and the Beast, forestillingen, som endnu en gang har bevist, at det nye teater er et musicalteater i verdensklasse. Sjældent har man da set så mange stjerner fra en enig, begejstret presse. Og vi skal også have stjerner, det skal det ikke skorte på her på scenen, der kommer nemlig stjerner ned, når vi nu skal hilse på Beauty herself. Fra forestillingen kommer sangen Forandring. Her kommer Maria Lucia Heiberg Rosenberg. Den forsvundet af
det er de nære ting, jeg nu må holde af. Se glæder rundt omkring, som kommer indefra. Jeg før så lidt forstod, var fjern og lidt naiv. Nu går min længsel mod det virkelige liv. Og jeg ser min ungdomsdrøm mine damer og herrer, til at uddele prisen for årets mandlige hovedrolle. Her kommer sidste års kvindelige hovedrolle prismodtager Ulla Henningsen. Og de nominerede er... Janus Bakravi nomineres for stærkt spil som Jean i Strindbergs Frøken Julie på Kaleidoskop. Rollen som den virile tjener Jean, der nedlægger husets fine frøken, er for Janus Bakravi blevet et foreløbigt højdepunkt i hans teaterkarriere. Med sit spil som dommeren i Jokum Rodes Pinocchios Aske på Det Kongelige Teater, skabte Henning Jensen en ætsende udlevering af et dobbelt menneske. På den ene side ondskabsfuld og modbydelig, men samtidig en mand, der skriver følsomme digte. Det var skuespilkunst af hårrejsende dimensioner. På Betty Nansen Teatret brillerede Nicolai Likos i rollen som den østtyske spion Günther Guillaume i Peter Langdals opsætning af Demokrati. Han mestrede den svære dobbeltrolle som den tillidsvækkende svindler, fidel og uskyldig, men også snu og forræderisk. Årets mandlige hovedrolle Røgmert går til Henning Jensen. Henning Jensen har nærmest gjort det til sit speciale at spille dæmoniske uhyre. På film har vi netop set ham som rektoren i filmen om den unge H.C. Andersen. På teaterscenen rammer han typen med særlig og uhyggelig kraft, som dommer Wolf i Jokum Rodes Pinocchios Aske. I et bombardement af ensindig talestrøm og uforskammethed, men samtidig som en ynkelig person, der skriver digte i det skjulte, mens han med jernhånd dømmer litteratur og kunst til bålet. Det var stor skuespilkunst.
Jeg vil sige, at jeg er meget, meget glad for det her. Fordi Pinocchios Aske sammen med Katrine og alle mine kammerater på scenen har været en af de lykkeligste, mest sprudlende og morsomme perioder i mit liv. Så derfor er jeg meget glad for den. Og tak til BG Bank for initiativet til årets Røgmert og Kai Dam Steffensen. Og tak for økonomien bag. Og så tusind tak til Jokum, fordi du har lånt mig din morfars smoking. Og tusind tak for dette, hvad vil jeg sige, næsten banebrydende, groteske, burleske, gotiske skrig af en tekst. Tusind tak. Vi har overladet scenen til Gyrth Løvquist. Årets kvindelige hovedrolle. De nominerede er... I Aalborg Teaters nærmest dansende sceneversion af Tolstojs Anna Karenina folder Maike Bahnsen hele sit sødmefulde og erotiske temperament ud og viser os en fuldblods Anna. Som den hævngerrige dronning Bera i Havbart og Signe på Odense Teater tegner Lane Lind et intenst og lidenskabeligt portræt af en flammende isdronning og en elskende lidende moder, der kæmper med sine følelser og sin stolthed. Det var tragediespil i kæmpe format. I Pelikanen på teatret ved Sorte Hest og Medea på Gladsaxe Teater skaber Karen Lise Mønster to stærke, psykologisk gennemlyste og meget forskellige portrætter af kvinder, der hader og elsker mændene omkring sig. Så stærk er Karen Lise Mønsters fremstilling, at hun på samme tid formår at slå os med rædsel og lade os gribe af medfølelse med hende. Hun er bødel og offer i samme person. Røgmåt går til, ja, Maike Bahnsen. Her følger så en kritik. Med stor styrke og stærk udstråling gør Maike Bahnsen Anna Karenina til et varmt, ærligt og søgende menneske. Og hun formår at afsøge alle kroge i Annas fortumlede liv. Med sit sensuelle desperado-spil skaber Maike Bahnsen en lige så klassisk som moderne kvindeskikkelse, både farligt fanatisk og dybt rørende i sit alt fortærende begær. En erotisk kamikaze-pilot. Jamen, det var da meget pænt. Man får også pengene, kan jeg se. Ej, jeg er simpelthen så ked, at jeg skal stå her og græde på den her scene, men det er virkelig voldsomt. Ryner, hvor er du? Der.
instruktør af klasse, som man ser sjældent, synes jeg i hvert fald i min kort karriere. Du har så meget menneskelig forståelse, og du tror så meget på dig selv, at du også troede på mig og alle os andre. Så vi kunne gøre alt det, vi gerne ville. Og ensemblet er fantastisk. Det er fantastisk at være på Aalborg Teater, hvor vi bare har det rigtig dejligt. Helge, scenograf, har lavet en scenografi, man tror er løgn, det er grønne striber. Det kan ikke lade sig gøre. Der er ingenting. Der er ingen borde, der er ingen stole, der er ingen kopper. Der er ikke noget, man kan klynge sig til. Så man står bare helt nøgen. Det er fantastisk. ja, Laura, datter, du fik ret. Det er fantastisk, skatter. Jens, tak. Jeg går nu. Vi er nu nået til årets forestilling, men inden vi gør det, så vil jeg da bestemt ikke undlade at nævne, at den flotte, hvad hedder sådan en i virkeligheden, et trofæ, som alle har fået, naturligvis ligesom i de foregående år, er lavet af multikunstneren Hans Fogh Steffensen. Og så skal vi have de tre nominerede årets forestilling, og de kommer her. Så fysisk som en danseforestilling. Sådan var Rune Hotnes i scenesættelse af Anna Karenina på Aalborg Teater, der blev spillet som i en slags erindringslabyrint. En intens psykologisk opsætning, som helt usentimentalt viste os Anna som en moderne kvinde, der er fuldkommen klar over konsekvenserne af sine handlinger. I demokrati sad vi både som publikum omkring en boksering og som selveste de folkevalgte i den tyske rigsdag. Her lod Peter Langdal de talende jakkesæt holde deres latterligt maskuline indtog på Betty Nansen-teatret og tryllebandt os ved at fremvise politik som en slags gymnastiske øvelser på de bonede gulve. Joachim Rodes sære magiske tekst og instruktøren Katrine Wiedemanns sans for det skæve fandt hinanden i denne virtuose opsætning af Pinocchios aske på Det Kongelige Teater. Med temaer og toner, der blandede grov underholdning med uhyggelig krimi og skarp samfundssatire, fandt denne opsætning sin helt personlige og unikke stil. Og årets røgmåt, årets forestilling går til demokrati på Betty Nansen-teateret. Gode drenge. Mudderkastning og dolkning i ryggen, to uædle kunstarter, der til fuldkommenhed bedyrket i demokrati af den britiske dramatiker Michael Frayn. Med Peter Langdal som iscenesætter fik vi en politisk gyserkomedie med stort vingefang. På Betty Nansen-teatret blev der jongleret med rum, lys og lyd, og Peter Langdal fik skuespillerne til at lege røvere og soldater i dette politiske rævekagespil fra virkelighedens Tyskland. Det blev en virtuos teateroplevelse. Tillykke. Tak.
Det er ikke svært at sige tak, når man ser de vidunderlige mennesker, som står her. Tak til alle jer for at gøre det så fantastisk. Tak for alle kampen, Peter. Tak til jer, der ikke kunne, vi ikke kunne lave teater uden. Tak til publikum. Tak fordi I gider, tak fordi I kommer. Tak til jer alle sammen. Tak til jer. Tak til de her fantastiske skuespillere. Til den mærkelige Mathieu. Sådan, og mander. Hey. På dette tidspunkt af forestillingen plejer man altid at uddele nogle talentpriser. Og det skal vi også have i år. Og ovenikøbet i år er der flere, end der har været før. Der er nemlig hele 10. Vi deler dem op i to, så vi tager damerne først. Og når jeg nu nævner jeres navne, så vil jeg bede jer om at komme herop til mig. Og så vil jeg overrække jeres priser. Maria Keohane. Cecilia Lassen. Laura Jungdahl. Lene Marie Olsen. Og Lotte Bergstrøm. Vi får den første her, og det er Lotte Bergstrøm. I Nicoline Werdelins Martas tema på Avenue T er det Lotte Bergstrøms tavse stuepige, der lægger navn til dramaet. Denne Marta skaber Lotte Bergstrøm med stor indlevelse, bøjet nakke og nervøse tics. Endnu en troværdig og gennemført præstation, der lover godt for Lotte Bergstrøms fremtid på de danske scener. Værsgo. Og Laura Jungdahl. Fantastisk. Laura Jungdahl viser et sjældent ægte scenisk nærvær, der spænder fra sprød sårbarhed til jordnær humor, og som brænder igennem i de to klart tegnede roller, hun spiller i De Dødes Rige på Aarhus Teater. Tillykke, Laura. Lene Marie Olsen. Dramatikeren Lene Marie Olsen, der blev færdig med dramatikeruddannelsen i Aarhus i 2001, viser et sjældent og specielt talent for det myrekrybende gys. Det har vi oplevet flere gange, blandt andet i radioteateret Reststille og senest på Kaleidoskop med gyseren Camping. Her væltede skeletterne op af den jyske muld sammen med en bunke slagkraftige og komiske replikker til publikums uddelte fornøjelse. Værsgo. Maria Keohane. Den svensk-danske sopran Maria Keohane får en talentpris for sin spruttende vitalitet i Händel-operaen Rinaldo på den fynske opera kort før jul. En flot og fascinerende ny ung sopran. Værsgo. Cecilia Lassen. At Cecilia Lassen er en forførende udtryksfuld danser viste hun for første gang som en storøjet, livsglad Olja. Hed hun Olja?
Olga. Okay, Olga i Onegin. I denne sæson har hun givet den som alt fra Dulle på Eventyr i Fancy Free til dirrende hovedkuls forelsket pige i Louise Midjords duet på Kastellet. Hun kan være dårende poetisk med sine bløde, smygende linjer, men er tillige i besiddelse af et livfuldt attack. Tillykke. Unge talenter, som jeg havde fornøjelsen af selv at være med til at overrække en pris til for nogle år siden, skal vi møde på scenen nu, og hun har bestemt ikke ligget på den lade side siden da. For nylig havde hun stor succes på Aalborg Teater i forestillingen Piaf, hvor hun fremstillede selve den lille store sangerinde. Vi skal høre midt i denne vrimmel af talentpriser et nummer, som meget passende hedder Vrimlen. Her kommer som selveste La Mon Piaf, Mette K. Madsen. Jeg ser byen gå amok og holde fester under hedebølge og regn, jeg selv i sne. Glade råb, den skarpe lyd fra et orkester, og en vin og hæsebrøl fra en café. Jeg bliver skubbet, drevet rundt og lad mig drive som et skib i storm, der ikke søger havn. Og hvordan, det har jeg svært ved at beskrive. Jeg står pludselig med en fremmed i min far. Han dukker ud af vrimlen, som nu tager os, og som har os presset tæt imod hinanden, som vi to er blevet et. Det er som folkemængden har bestemt os for hinanden, og vores møde er så stærkt og voldsomt og så et. Vi rives med af vrimlen, som nu standser, men vi danser en afsindig pas for doble, og min hånd forbliver i hans. Vi løftes himmelhøjt som en spinkel sæbeboble og synker ned igen i vrimlen af mennesker i dag. Og et brus af lykke strømmer i mit indre, og jeg glemmer både ensomhed og savn. Der er en ukendt kraft, jeg ikke kan forhindre. Pludselig river ham brutalt ud af min favn. Han fører sport af vrimlen på en bølge. Han må følge os, som fjerner ham fra mig. Og jeg vil skrige i panik, men mine råb om hjælp drukner i de andres latter. Jeg græder som et barn i nød, der med de larm og høj musik. Jeg rives med af vrimlen, som jeg sanser, og som danser en afsindig personoble. Jeg må bare danse med, og alt var som en drøm, der bristede som en sæbeboble. En ukendt og tilfældig ven forsvandt i vrimlen igen. Så er det drengenes tur, og vi gør det
fuldstændig, så det er nemt at finde ud af. På samme måde, når jeg nævner jeres navne, så vil jeg bede jer om at komme herop. Jonathan Spang. Lars Top Thomsen. Olaf Højgaard. Peter Pilegaard. Og Kasper Lefebvre. Og Jonathan Spang. Du bliver den første. For et par år siden vandt Jonathan Spang Danmarksmesterskabet i stand-up. Men i Aarhus Teaters opsætning af Charles Dickens Store Forventninger viste han, at talentet rækker langt videre. Han løste den store rolle som smedelærlingen Pip med udsøgt talent for at skildre ungdommelig uskyld og de mange muligheder, hans korte ophold på livets lykkevej giver ham. Lars. Skuespilleren Lars Top Thomsen, uddannet på Statens Teaterskole i 2001, viste i Aalborg Teaters intimteaterforestilling Jomfru Anegade, at han mestrer den svære kunst at spille en fyr på sin egen alder så overbevisende i krop, sprog og mimik, at vi troede på hver eneste centimeter af ham. Den præstation afslører et talent, der lover særdeles godt for fremtiden. Værsgo. Tillykke. Olaf. Skuespilleren Olaf Højgaard, uddannet på Aarhus Teaters elevskole i 2001, har i flere meget forskellige forestillinger vist, at han gemmer på noget farligt, noget eksplosivt. Der er fuld knald på hans kropssprog, og på scenen nærmest suger han opmærksomhed til sig. Med de rette instruktører til at styre ham, kan dansk teater bare vente sig. Værsgo. Tillykke. Peter. Skuespilleren Peter Pilegaard, uddannet fra Odense Teaters elevskole i 2000, viser som tjeneren i det nye teaters Beauty and the Beast, at han er et ungt multitalent, der både kan danse, synge og skabe en overbevisende figur. Hans gummi krop og imponerende sans for kropskomik og fysisk udfoldelse er en sjælden og særdeles fornøjelig oplevelse på en dansk teaterscene. Værsgo. And finally, Kasper. Musicalen Grease imponerede alle med en besætning, der struttede af unge nye danske musicalkræfter. En af dem, der var med til at løfte og bære, var Kasper Lefebvre, der er uddannet fra det danske musicalakademi i 2003. Han har stemme, udstråling og masser af musikalsk og scenisk energi. Værsgo. Tillykke. Næsten nået til vejs ende. Tilbage er der nu kun at sige tak til alle, der har deltaget i dette her. Tillykke til alle prismodtagerne. Det er en fantastisk fornemmelse at få lov til at være en af jer. Tak til Bikubenfonden selvfølgelig for den flotte pris. Tak til Det Kongelige Teater, fordi vi måtte være her, både til Det Kongelige Teaters alt muligt, og især selvfølgelig også til vores, alle dem, vi aldrig ser ude bagved, scenearbejderne, både foran og bagved. I har fået det hele til at glide skønt. Tak skal I have. Og tak til Have og Bill Holberg, som har sammensat årets Rømer-program, og tak til orkestret og Jeppe Kaas. Og vi
slutter af med lidt musik, og det er i den scenen ruller det hele. Det kan næsten ikke være bedre. Mine damer og herrer, fra Vejle Musikteaters opførelse af Grease, her kommer kompagniet i et... og jeg er jo ikke til at rive ud, kan jeg godt mærke, ikke? Og luk røven, Latieri! Det er en meget fed farve, Kenicki. Hvad kalder du den? Rusten syg kvalme? Hold da kæft, mand. Når jeg først får givet den nye gang lakker for den trimmet under hjelmen, så den skulle da være snorlig, mand. Why, this car could be automatic, systematic, hydromatic. Why, it's grease lightning! A fuel injection caught up.